Hej hej, velkommen til tredje del. Det her, det kommer til at dreje sig om stjerner, stort set, og en lille smule lys, men igen, også en gang indstillinger her. God fornøjelse. Jeg har bemærket, at vi har fået stjerner på himlen, faktisk lige over os her. Så jeg tænker lidt, skal vi prøve at skyde et billede på cirka 20 sekunder, og så se, hvad vi får ud af det. Det tror jeg lige, vi gør. Nu tager jeg selvfølgelig bare kameraet og retter op af, fordi at vi er inde i en skov, så du kan ane månen derovre bag ved mig. Og ellers så har vi stjernerne sådan set lige over os. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan få noget perspektiv derovre, men jeg giver lige nogle forskellige skud, så ser, hvad jeg sådan får øje på derude. Og så kan vi lige prøve at snakke indstillinger samtidig. Jup. Så stiller jeg selvfølgelig mit kamera sådan her. Så jeg har mit flipskærm der, og så har jeg lige taget det billede der. Og vi kigger stadigvæk den vej der. Jeg har så taget det lys, der er tændt. Det skulle nok ikke have gjort, for det har givet den effekt der. Og det er lige, nok lige overkanten ned på muren, tror jeg. Så jeg tænker lidt, at vi prøver lige at så sætte den på 1600 ISO. Eller 2000 ISO. Jeg tror, vi prøver at køre den lidt længere ned på ISO'en. Der skal vi lige over på den der, og så skal vi... Hvis jeg prøver at slukke, hvad sker der så? Hvis jeg slukker den her, har vi så lyset over for de andre? Og vi kan lige ane det. Så vi tager det her ud. Så tager vi og kører ISO. ISO ned. Lad os prøve sådan en der. Jeg kunne ikke finde knappen til lyset hele tiden. Det er ligesom om det driller lidt mere end jeg regnede med. Nu har jeg prøvet månen. Jeg tror lige vi prøver de stjerner op. Jeg skal selvfølgelig gøre det, hvor der ikke er grene, så vi har et åbent luftrum. Så tror jeg faktisk vi skal helt over til muren her. Vi flytter lige stativet over til muren. Sådan der. Så stiller vi den sådan der op ad muren der. Det bliver så godt. Det kan I godt se. Godt. Og så tager vi simpelthen og twister den her rundt og op. Se, igen der har mit kamera lidt en fordel her. Der kan du se sådan noget som ISO, lukketid, mit f-stop, og hvad jeg ellers har, batteri og fokuspunktet og lukketid, eller hvor lang tid den tager om at starte op til at tage et billede, og manuel fokus og Wi-Fi og A og sådan noget. Alt det her information, det har jeg på mit kamera heroppe på toppen. Det er ikke alle, der har det. Alt efter, hvad størrelse kamera man har, og hvor meget man interesserer sig for det, og så videre, tror jeg. Min har så heller ikke blitz. Så jeg kan ikke bare gå ind og så skyde i et mørkt lokale, så sætter den automatisk blitz på. Der skal jeg gerne have noget videolys med, eller en ekstern blitz, som jeg sætter på kamerahuset, som så kan snakke sammen med kamerahus. Nå. Skal vi se, om vi kan få skudt et stjernebillede? Jeg tror, Karlsvognen er skråt over os, bagover mig faktisk. Så, vi prøver lige at se, om vi kan få skudt et billede. Og så har jeg fordelen her igen. Flipskærm, det er så lækkert. Altså, hvad havde vi gjort, hvis de ikke havde opfundet en flipskærm der? Jeg ved det simpelthen ikke. Men her, der kan jeg stå og se alle mine indstillinger. Så skal jeg bare lige have den op og køre igen. Så har jeg jo alle mine... Det er jo så smart, ikke? Men 15, jeg tror vi tager, så siger vi 20. F8, det kan vi godt prøve. Og så tager vi en, så kører den lige op på de der 2000 igen med den ISO der. Godt ved, at vi skal prøve 3200. Og så bakker jeg lige væk fra kameraet, fordi jeg er bange for, at jeg står og ånder ind over det, så det får det der damp-ånde fra mit damp-ånde. Noget. Yes, super. Det er jo så det billede, det blev til. Så kommer det til at se sådan ud. Og så kan man se en delt masse flere stjerner, end hvad man kan med det blå brune øje, når man kigger op. Fordi når man kigger op, så er der ikke så mange stjerner. Jeg kan ikke engang sige, om Karlsvognen eller Mælkevejen, om det er den, der går på tværs der. Det kunne det jo sådan set godt være. Vi kan godt prøve, og så gør vi noget andet. Så sætter vi f-stop længere ned. Vi sætter ISO'en højere op. Så skal I prøve at se, hvilken forskel der sker. Men det bliver sådan noget grumset noget, så man kan ikke rigtig forstørre det.
Men lad os lige prøve at gøre det. På max, max åbning. 20 sekunder i åbningstid, sådan, så vi ikke får de der løbestjerner. Jeg kan prøve at tage en på 30, så kan I se forskellen. Det bliver sådan noget grimmergris. Og så har vi 6400 i ISO. Så prøver vi lige at trykke på knappen, og så ser vi, hvad der sker om 20 sekunder. Imens jeg kørte det her billede her, så tog jeg min lampe her, og så lyste jeg rundt på træerne. Nu får vi så se, hvad det gør forskel. Jeg har det lige med Kenti-kamera, så kan man nemlig finde den der visningsknap. Det var lige tæt nok, så vi nok kunne se. Så vi er helt ude i stjernerne. Det har jeg lige svært ved at se. Der var den. Så kan I se, det ligner nærmest dagtid, ikke? Vi prøver lige at tage et, hvor jeg ikke gør det. Og så får vi højst sandsynligt rent stjerner. Den her gang, der kørte jeg lampen ikke rundt. Den her gang kørte jeg ikke lampen rundt. Så nu prøver jeg lige at tage en kigger. Vi får tæt på igen. Og så kan I godt se, at det ser jo helt anderledes ud, men der er stadigvæk masser af lys. Masser af lys. Og det er fordi, vi højst sandsynligt er i bybilledet. Havde jeg været ude på en mark, hvor der bare var os og ikke noget som helst andet. Det virker meget mørkt herinde, men det er også på grund af det skov. Havde jeg været ude på en mark, så kunne det ses helt anderledes. Det er jeg så stærkt overbevist om. Det havde været bælragende mørkt. Nå, vi prøver lige at se, om vi kan tage og få de der løbespor der. Så kører jeg lige ned på ISO'en, sådan så vi får nogle få stjerner, og så kører den op på lukketid. Det starter vi lige, det tager vi lige at gøre. Sådan der, kører den op på lukketid på 30, det er max, ellers så skal man over på den, der hedder blopper. Blopper. Og så er det ISO, det var der. Prøv lige at køre den ned på 16. Tager vi en 16? Tager vi den der? Vi prøver lige den der. Det er ikke voldsomt nemt at se her på. Men så snart vi kommer hjem på en større skærm, vil jeg våge påstå, at man kan se det. Men stjernerne skulle helst ikke være så firkantede, som de er der. Det ser lidt mystisk ud. Kan vi komme tættere på? Det kan vi ikke. Vi kan komme længere væk fra. Og så har vi helt ude i det store billede. Ja, det er så lige langt væk nok. Men det er sådan set. Ja, det skal ikke se sådan ud i hvert fald. Det er helt sikkert. Så hvis man tager samme settings, og så sætter vi det ned på 20, så kan vi lige se forskellen. Jupper, det gør vi lige med det bunds. Og det gør vi sådan der. 20. Vi kan prøve at sige 15 i stedet for. Skal vi prøve at sige 15? Vi prøver lige 20, og så siger vi 15 bagefter. Lige nu, der er jeg jo, som sagt, midt i min by. Og herinde midt i min by, der har vi stort set hovedvej derude, og vi har en købmand derovre, og vi har herovre, der har vi en vej mere. Så jeg er sådan rimelig omgivet af lys, og jeg er rimelig omgivet af lyd og larm og sådan noget der, men jeg har prøvet at være ude i skoven derude, hvor jeg sætter skolebørn af. Og der skal jeg lige love for, der kan man altså godt gå lidt i panik, der kan man godt blive lidt nervøs, lidt bange og sådan noget. Godt nok er jeg en voksen mand, og det ved jeg godt, at jeg er 40 eller snart meget. Snart meget noget. Jeg retter mig rundt derude og hører en fugl larm og en hund, en ræv gø og en ting og noget. Lyd du ikke er vant til, så bliver du altså lige lidt nervøs, og du render rundt ude i skoven alene, og så videre, så videre. Men nu har jeg valgt at gøre det i lokal by, så jeg behøver ikke at rende så langt den her gang. Det synes jeg er meget fedt at køre noget efter det. Jeg har lige en ting mere, jeg vil vise, for der var en, der spurgte, om det var lavet i eftereffekt, og det var det faktisk ikke. Det er lavet med en lampe, som bare skriver mit navn med. Nu skal vi prøve at se, om jeg kan få det til at hænge sammen, eller om jeg kan få det gjort. Det prøver jeg lige at se, om jeg kan. Okay! Så jeg sætter faktisk lige kameraet tilbage, hvor vi tog det tidligere. Og så prøver jeg lige at skrive her på broen. Sådan, jeg tænker, det bliver noget i den stil her omkring. Og så står den derude. Så det bliver ikke fokuseret så pænt, fordi det er sådan set bare lige en testrun her. Jeg skal også lige se, at der er begyndt at falde vand. Eller ikke vand, regn, dug,
vi er jo trods alt i skove, ikke? Så det er jo et fugtigt område, og et fugtigt område har jo en tendens til at have noget way i sig, og der er vand nede under, fordi broen er jo ikke bare en bro for ingenting. Godt, vi prøver lige at se, om vi kan skubbe jer på her, og så vender vi lige tilbage. Jeg har valgt at sætte min lukker på højere end det der i hvert fald. Det er 15, det står den på nu. Undskyld min bøvster. Giver du flytte dig, myg? Jeg vil optage noget her. Det er lidt vigtigt. Vi tjekker lige, om den er på... Det er en stadigvæk. Vi kører F-stop højere op. Den er der, så kører vi F-stop op på 8, hvor den var før. Det synes jeg er sådan meget fornuftigt, at vi kører ISO ned på 800. Vi kan godt prøve at køre den på 5. Og så går jeg herover, og så skriver jeg lige mit navn. Nu skal jeg lige se. Ja, det gør jeg. Og så slukker vi lige for det lys der. Nu skal vi se. Lys, sluk. Så stopper den med at optage. Og så går vi lige ind og ser billedet. Det gør vi der. Sådan. Sådan laver man simpelthen det. Og det er ikke efter effekt eller noget som helst. Det er mit navn, og det er egentlig meget nemt. Det er bare at tage sådan en her, og så en langtidseksponering. Det er at tage sådan en her, og så en langtidseksponering. Så har du sådan set et... så kan du skrive hvad som helst. Og det er lidt fedt et eller andet sted, at det kan lade sig gøre, synes jeg. Så prøver vi lige med noget andet lys. Den eneste ulempe, der er ved det her, det er sådan set, at man ikke skal lyse sig selv op. Fordi bliver du først oplyst, så printer det sig automatisk ind i dit billede. Så hvis du kan undgå, at, det ikke, at du ikke bliver oplyst, så klarer du den langt nemmere. Så er den færdig med at tage billedet. Så skal vi lige se, hvad det blev til. Noget wow noget. Ja, det blev noget wow noget. Men jeg fik lige den her idé her, som jeg lige vil prøve af. Til den her, der skulle man nok have valgt at sige, at den skulle have været placeret mere korrekt. Men jeg kan lige skubbe jer lidt baglands i hvert fald, så får vi måske... Så er der måske en mulighed for at kan ret den i post. Jeg ved det ikke. Hvis den ikke står midt for eksempel, så... Så har man ikke rigtig nogen mulighed for at rappe den. Men det er ikke det, vi er her for. Jeg har lige fået testet noget. Det kunne jeg tænke, det kunne være lidt sjovt. Vi slukker. Hvis jeg kan få mine fede fingre om, det kan jeg ikke. Godt. Vi prøver lige at gå en tur ned ad broen her med dem her. Se, jeg filmer, altså selvom det ikke tager 30 sekunder for mig at gå frem og tilbage her, så kører den stadigvæk 30 sekunder. Den optager ikke mere, end hvad der bliver lagt lys på. Så det vil sige, at hvis der sker en masse deromme bagved udenfor og sådan noget, så fanger den lidt bedre det, end den fanger... Men den skal nok fange det, jeg har gang i herinde. Det er slet ikke i tvivl om. Vi skal lige have rettet den der til... Det var lidt træmme i stedet. Et lyssværd, der ikke sigter den retning, man gerne vil have lyssværdet til at sigte. Så nu er jeg på vej til at stikke igen. Jeg prøver lige en gang mere. Nu ser jeg lige, hvad der egentlig skete her. Ja, det ser lidt mærkeligt ud. Det ser lidt mærkeligt ud. Det tror jeg godt, vi kan gøre bedre, så det gør vi lige. Vi starter en optagelse. Og så tager vi den her. Jeg har sådan lidt på fornemmelse, det bliver ikke godt der, fordi jeg kom i tanke om, at jeg lyste for meget ind på mig selv på midten måske. Men det kan godt være, at det ikke har nogen betydning, da jeg ligesom er om på den anden side. Nej, det har godt nok en betydning. Dammit, kan jeg ikke gøre det bedre, det der? Det må jeg da kunne. Jeg prøver lige et par gange her.
Jeg har prøvet lidt af hvert herude nu, og nu er jeg sådan set hjem, for jeg begyndte at småfryse lidt, som jeg sagde, man skulle tage varmt tøj på, når man går ud og gør det her. Det, jeg prøvede her til sidst, det kunne ikke få til at fungere for mig, så det bliver bare, hvad det var. Og så tror jeg ikke, vi gider gøre mere ved det. Men det er jo sådan set, det jeg gør, når jeg er ude og tage de her natbilleder, mørkebilleder, stjernebilleder og andre former for billeder. Eksponeringstid og så videre. Har I nogle spørgsmål, så smid dem ned i beskrivelsen. Så jeg prøver at se, om jeg kan besvare dem så godt som overhovedet muligt. Men nu tager jeg hjem af, så tror jeg faktisk, det er det. Vi kan godt lukke og slukke den herude. Jeg har nemlig min kapsel med. Tak for nu. Tak for denne gang. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.